Natten mellem søndag og i dag mandag var der storbrand i Nykøbing. Det var butikskomplekset Østerport i Jernbanegade, som var brudt i brand. TVM var på pletten med kameraer og fik optagelser, mens brandslukningen foregik. Og vi var også forbi i dag for at se, hvordan det hele var gået. Derefter fortsætter vi TVM-nyhederne i Idestrup. Vi var med i lørdags, da det nye ungdoms- og kulturhus Pitstop blev indviet. Der var taler af både borgmesteren og mange fra den lokale forening, som har skaffet penge til hele opbygningen gennem fondsmidler. Og det var også i lørdags, at den store havefest løb af stablen. Jamen, vi er bare så glade for, at vi har godt vejr, og der er glade mennesker, og der er rigtig mange af dem, og de sidder, som vi sagde til dem, tag tæppe med, en festivalstol, gør noget, hvor I hygger jer, og det lykkes. Og så skal vi med til en musikalsk koncert på færgen Ida, som sejlede ud fra Stubbekøbing og rundt i Storestrømmen. Det var en hyldeskoncert til Edith Piaf, og det var den lokale teaterforening, der stod bag arrangementet. Og så kan vi berette nyt om det kommende Sankt Hans arrangement på Slotsbryggen. For nu er det nemlig endeligt, at det bliver til noget. Det er det lokale Nykøbing Falstergarden, som har taget over og sørger for, at der bliver fest og bål den 23. juni. Og allerede onsdag i denne uge går det løs i Maribo ved Maribosøerne. Der er indvielse af det nye område, som er blevet renoveret foran Maribo Domkirke, blandt andet med en ny brygge. Og så har TVM været med til Hornfiskefestival i Stubbekøbing. Det er den årlige konkurrence, som bliver arrangeret af Guldborgsund Lystfiskerforening. Vi var med, da det blev skudt i gang, og også med til præmieoverrækkelsen. Samme dag var der også den store cykeldag med afgang fra Stubbekøbing. Man kunne sejle gratis med færgen Ida til Bogø og tilbage igen. Og det var den lokale forening Idas Venner, som stod bag arrangementet. Efter TVM-nyhederne viser vi mere fra den store havefest ved Middelaldercentret. Vi skal høre klip fra de mange kunstnere, der optrådte, blandt andet som her, Nikolaj og piloterne. Vi skal også til Nakskov, hvor der var sampeoptog gennem byen her i weekenden. Det var de lokale institutioner, som var med i optoget, som sluttede på Akseltorv. Og så slutter vi af med at vise et længere indslag fra Idestrup, da der var indvielse af det nye ungdomshus Pitstop. Jeg synes, det er rigtig fedt. Alle er velkomne. Det handler om liv, det handler om engagement, det handler om, at folk de har lyst til at være en del af det her. Det skal være et levende hus. God fornøjelse med TVM. Her er TVM-nyt med lokalnyt fra Lolland og Falster. Natten mellem søndag og mandag udbrød der brand i Jernbanegade i centrum af Nykøbing. Klokken 08:30 blev der slået alarm, da Østerport i Nykøbing Falster, som rummer pizzeria, grønthandler, bodega og fysioterapeut, stod i lys lue. Udover fald fra Nykøbing blev der rekvireret mandskab fra store dele af Lolland Falster og en kran fra Beredskabsstyrelsen i Næstved. Branden spredte sig voldsomt, blandt andet til naboejendommen, hvor den øverste lejlighed også udbrændte. Branden menes at være påsat i kiosken og grønthandleren Oasen, og øjenvidner beretter at have set en bil smide en genstand ind i forretningen og køre væk i høj fart. En beboer, som bor skråt over for Østerport i Jernbanegade, fangede disse billeder med sin mobiltelefon i minutterne efter branden var brudt ud. Kun få falkfolk er nået frem, og branden udvikler sig eksplosionsagtigt. Politiet er nu også gået ud med mistanken om, at branden må være påsat, og efterlyser vidner, der har været i området omkring Jernbanegade eller Kvickly og parkeringspladsen bagved i tidsrummet fra klokken 11:30 til klokken 12:30 natten til mandag. Ingen personer er umiddelbart kommet til skade ved branden. Brandslukningen foregik i løbet af natten og hele dagen i dag mandag. Sådan her så det ud mandag morgen kl. 8, hvor regnen var begyndt at sile ned, dog lidt for sent,
Der var ikke meget tilbage at se af bygningerne, hvor Østerport, blandt andet med Østerport Bodega, lå. Efterslukning og nedrivning af ruinerne ved branden foregik hele mandagen, og for at det ikke skulle være løgn, så blev der mandag aften kl. 16.45 ringet 112 igen. Dog ikke til den samme brandtomt, men til Nygade, hvor der var brand i køkkenet bag solcenteret. Man mener, det er en kogeplade, der ikke er blevet slukket. Falk rykkede lynhurtigt ud med fire køretøjer, men kunne med en enkelt strålerør slukke branden. Heldigvis blev det ikke så slemt som nattens brand i Jernbanegade. I lørdags var der inviteret til stor fest i Idestrups nye aktivitets- og ungdomshus. Det hedder Pitstop og har været undervejs i flere år. Brugere, gæster og venner af huset og byens borgere var inviteret indenfor til taler og mad senere på dagen. Vi fangede stemningen og talte blandt andet med formanden for Idestrup og Omegns Beboerforening. Det er jo omkring 2 år siden, at vi talte sammen sidst i forbindelse med Late Night her i Idestrup. Og der var det jo en halvårs ruin, vi stod i. Kan du fortælle lidt om forløbet? Jamen, det har været et helt vildt forløb. Det er for 2 år siden, der var vi jo lige ved at være færdige med at, eller i fuld sving med at fundraise. Og så for knap et år siden fik vi bygningen og gik så i gang med selve byggefasen, licitationer og hele byggeriet. Det har været... Det har været en helt vild udvikling, som byen har gennemgået, og vi har jo været med i udviklingen og udviklet os undervejs, og de forventninger, vi havde til det hele, og nu står vi bare, det hele det er så fantastisk. Vejret er med os, og folk er glade, og der er kommet mange, som er med til at støtte op om os, så det er jo helt fantastisk. Og jeg kan jo forstå også på de taler, der har været holdt, at der har været mange udfordringer undervejs. Dels at projektet blev noget dyrere end det, I har regnet med. I skulle ud og skaffe flere penge og skære ned i projektet. Hvordan skar I ned for at kunne få det til at gå op i sidste ende? Jamen det, der var udfordringen med besparelser på den måde, det er jo, at når man fundraiser, så har fondene nogle tegninger at gå ud fra, som de giver penge til. Det var derfor, at vi kunne ikke lave alt for meget om, for så kunne det være, at der var nogle af fondene, der trak sig. Så derfor så skulle der jo spares en masse penge på byggematerialer og sådan nogle ting. Men nu var det jo ikke sådan, at vi havde planlagt guldhåndtag nogle steder, vi kunne spare væk. Så det har været mange små besparelser, som har gjort, at vi kunne spare ca. 800.000 i materialer. Og så var der nogle andre ting, som var ændret undervejs, som gjorde, at vi kunne få nogle flere penge. Og så var Guldborgsund Kommune jo helt eminent til også at komme med et rigtig flot økonomisk bidrag. Og nu har der jo været talt meget om, at det er et ungdomshus, men også at det skal kunne bruges til mange andre ting. Hvad skal det også kunne bruges til? Jamen, bygningen lige nu rummer jo, for at kunne drifte ungdomsklubben, så rummer det en café, hvor at der vil være udskænkning selvfølgelig, og så rummer det 2 pitstops, hvor at der er overnatningsmuligheder til 4 i hver rum. En form for bed and breakfast, eller? Ja, det er en form for bed and breakfast. Idestrup ligger jo lige på cykelruten Berlin-København, og vi snakkede meget om til at starte med, hvordan vi ligesom skulle drifte bygningen, og så begyndte der jo nogen at snakke om de her cykelturister, og var også sådan lidt, mon dog. Men når vi begyndte at kigge efter det, så viste det sig faktisk, at der er mange, mange cykelturister, der kommer igennem Idestrup. Så derfor så har vi egentlig tilrettelagt det sådan, så at det, vi har haft i højsædet, når vi skulle indrette de her pitstops, det har egentlig bare været, at det skulle være nogle rigtig gode senge, så dem, der kommer og havde cyklet langt, at de kunne ligge rigtig godt og sove godt. Og nu, altså først og fremmest er ungdomshus, og det har det jo også været tidligere, men jeg synes, der er mere voksne og ældre publikum i dag, eller gæster, end der er unge mennesker. Hvor er alle de unge blevet af? Ja, men nu er det jo så lige sådan, at lige nu er de unge jo gået på sommerferie, rent ungdomsskolemæssigt, og der kommer nogle nye, der skal starte. De har været her en anden dag og fået præsenteret hele huset sammen med deres forældre, og så kan man sige, at dem, som der var med fra dengang, da vi startede, de er jo op til eksamener i øjeblikket, og sådan er det jo også med vores frivillige arbejde, der er jo trods alt lidt familie og sådan nogle andre ting, som der kommer ind undervejs, så det er jo det, der lige gør, at det hele kan blive lidt presset, så de er lovligt undskyld, de unge mennesker, hvis de studerer til eksamen. Men det vil sige, at der bliver både altså noget ungdomsskole med forskellige hold her, og så bliver der en ungdomsklub, hvor de kan melde sig ind og så komme som i form for værested, er det korrekt? Ja, altså der er ungdomsklubben på første salen, som selvfølgelig skal være åben for de her 2 gange om ugen, hvor ungdomsklubben normalt fungerer. Og så vil vi jo arbejde på, at man måske kunne være til rådighed
noget mere, hvis det er, det bliver en succes. Multirummet er jo også meningen, at det skal kunne rumme nogle aktiviteter til dem. Og hvis de får et eller andet godt op at stå i samarbejde med Mads Damgaard, vores forpagter, til at kunne bruge det til et eller andet på andre tidspunkter, noget lektiecafé eller noget et eller andet, jamen, så vil det jo være fantastisk, fordi det er jo for dem, at vi har skabt det her. Så er vi nødt til at have nogle overnatningsmuligheder og et café for at drifte bygningen, men det er for deres skyld. Og nu nævner du netop Mads, som jo har forpagtet caféen. Det er jo nyt, at der er kommet en café. Hvad har du af forventninger til det? De forventninger, jeg har til caféen og Mads, det er, at Mads han skal tilbyde noget, som vi ikke har i byen. Vi har i forvejen et meget velfungerende pizzeria, vi har en god købmandshandel i Koma, og så har vi et rigtig godt forsamlingshus. Så han skal jo ligge sig et eller andet sted derimellem, og det er også der, det er meget vigtigt at pointere, at vi på ingen måde vil udkonkurrere nogen. Rent prismæssigt vil vi lægge nogenlunde ens. Det, vi kan tilbyde, det vil være noget andet. Så det er bestemt ikke en konkurrent, men mere noget, der kan kunne have en synergieffekt i, at det tiltrækker nogle mennesker til Idestrup. Det lyder godt, og vi ser selvfølgelig frem til, at I får succes med det her, og du må også have tillykke med det nye ungdomshus og multihus her i Idestrup. Tak skal du have. Senere her i udsendelsen kan du se flere klip fra indvielsen af Pitstop i Idestrup. Vi skal blandt andet høre uddrag af talerne og også tale med borgmester John Brader. I lørdags den 26. maj blev den store havefest afviklet. Det var tredje gang, der var fest på græsarealerne ved Middelaldercentret. Denne gang var det helt lokalt, det blev arrangeret af Jane Pedersen i front. Så sidder jeg her med Jane, og vi er i fuld gang med den store havefest her i Nykøbing. Vi er cirka halvvejs, og hvad er status på nuværende tidspunkt? Jamen, vi er bare så glade for, at vi har godt vejr, og der er glade mennesker, og der er rigtig mange af dem, og de sidder, som vi sagde til dem, tag et tæppe med, en festivalstol, gør noget, hvor I hygger jer, og det lykkes. Det er virkelig lykkes. Så vi kan godt allerede nu betegne det som at være en succes? Ja, det synes jeg. Det synes jeg virkelig. Jeg synes jo personligt, at jeg kan se, at vi kunne godt gøre det lokalt. Det er jeg bare så mega glad for i dag. Kan du så på nuværende tidspunkt sige noget om næste år? Tror du, der bliver en havefest igen til næste år? Jeg vil jo så gerne lave en havefest igen. Ja, det har meget med økonomien at gøre. Også hvad for nogle band man køber jo. Fordi de koster jo nogle penge, og sådan er det jo. Men som det ser ud lige nu, der ser det jo rigtig godt ud. Altså, ja, vi har nogle udgifter, og de skal jo dække, så vi skal tælle op, når vi når dertil, og hvad har vi ellers. Jeg tror på det stadigvæk. Det gør jeg, vejret er med os. TVM var med ved den store havefest hele eftermiddagen og aftenen. Der var lokale grupper, der blev hædret. Der var opvisninger og masser af musik. Og senere her i udsendelsen kan du se et fyldigt uddrag fra havefesten. Og nu skal vi ud og sejle. Vi skal ud med færgen Ida, som sejler mellem Stubbekøbing og Bogø. Men det var en helt speciel aftentur, hvor man sejlede i Storstrømmen helt hen til Farøbroerne. Temaet var Edith Piaf, det var en musikalsk forestilling, og det var de to kunstnere, Uta Mots og Anders Allentoft, som spillede og sang. Det var den lokale teaterforening, der havde arrangeret denne hyggelige aftentur. Der var totalt udsolgt på færgen. Birgit Rasmussen, du er medlem af Teaterforeningens bestyrelse. Som vi forstår, så er det dig, der har i hvert fald fået hovedideen til det her arrangement. Er det ikke rigtigt? Jo, det er rigtigt. Jeg hørte dem på vores teaterseminar, og jeg synes, de var rigtig gode. Og så var jeg inde og snakke med dem og fandt ud af, at de faktisk havde sejlet rundt over i det sydfynske øhav. Også med nogle arrangementer. Og så tænkte jeg, det er jo lige os, vi skal med Bogøfærgen og så have et arrangement. Det er jo en helt ny måde at se teater på. Kan man høre, og er lyden god, når man er ude på vand? Det vil tiden vise, det tror jeg. Jeg regner jo med, når de har prøvet det flere gange, at de så ved, at det kan lade sig gøre. Nu må man jo sige, at I er velsignet med et godt vejr. Det håber vi holder. Jeg synes, der var mørke skyer oppe på Sjælland, for jeg har lige kørt igennem det op, så jeg tænkte også, nu går det galt. Jamen, det bliver spændende. Der er fuldt udsolgt, kan vi forstå. Det er der, og det er jo en god afslutning på sæsonen, så det er rigtig godt. Vi glæder os. Det gør jeg også. Ni la main.
Ja, så sluttede Edith Piaf-forestillingen, og man må sige, at det var meget betagende. En helt fantastisk kulisse med sol og med skyer og med Farøbroen og et meget lydhørt publikum. Det var virkelig en oplevelse. Det er noget, man godt kan gentage. Og TVM vil netop gentage at vise mere fra denne her sangforestilling om Edith Piaf. Det gør vi til sommer, når vi tager hul på vores tema onsdage. Og så er det netop blevet meldt ud, at der bliver Sankt Hans på Slotsbryggen i Nykøbing Falster. Sidste år var der ikke Sankt Hans arrangement, da turistforeningen måtte smide håndklædet i ringen, da det var for stor en mundfuld. De to foregående år havde der været stor succes med Sankt Hans arrangementet på Slotsbryggen, med danseopvisning, snobrødsbaning, musik og øltelt og selvfølgelig Sankt Hans bål. I år er det Nykøbing Falstergarden, som har taget over og står for arrangementet. Man håber, der møder rigtig mange op, og der vil igen i år være blandt andet danseopvisning med Katrine Bunde, musik med Nykøbing Falstergarden, der kommer fodboldspillere fra NFC's første hold, så er der bål på vandet, og der er også mulighed for at bage snobrød. Og det er selvfølgelig lørdag den 23. juni, at arrangementet finder sted på Slotsbryggen. Det starter kl. 17 og slutter kl. 22, og allerede 20.30 tænder man bålet for at gøre det meget børnevenligt. Og vi kan bringe endnu en glædelig nyhed. Der bliver sommerfestival i Nykøbing igen i år. Det er den gamle festugen, som nu hedder Sommerfestival. Det er Kultur, Fritid og Bosætningsudvalget, som har besluttet at støtte den musikalske sommerfestival. Det kommer til at løbe af stablen den 1., 2. og 3. august, og ligesom tidligere år støtter man med 250.000. Det samlede budget er på 600.000 kroner. Folkene bag festivalen, det er Nykøbing Falster Håndboldklub, som også de sidste par år har stablet en festival på benene. Men udover det er det altså Guldborgsund Kommune og vores Nykøbing, som giver tilskud til arrangementet. I løbet af sommeren vil musikprogrammet blive offentliggjort, og TVM vil selvfølgelig følge op på det. Og så kan vi også lige nå at fortælle, at man på onsdag indvier det nye projekt ved Maribo Domkirke og Søbredden. Man har nu været i gang hele vinteren med at renovere området og blandt andet bygge en ny træbrygge. Det hele bliver som sagt indviet den 30. maj fra kl. 16 til 20. TVM er selvfølgelig med på pletten og viser i næste uge reportage fra indvielsen. Forrige weekend afholdt Guldborgsund Lystfiskerforening igen Danmarks største hornfiskekonkurrence for hold. Konkurrencen blev afholdt i Stubbekøbing, og det var ved lystbådehavnen, at starten gik. Der var indskrivning fra kl. 6 til 7.30, og præcis kl. 8 lød hornet. Holdene bestod af tre personer i hver båd, og der måtte fiskes med tre stænger per båd. Der var masser af pengepræmier. Samlet værdi var 30.000 kroner. Karl-Liv, hvordan er dagen gået? Jamen, den er jo gået helt fantastisk. Ikke? Altså, vi har jo haft det mest fantastiske vejr til at afholde det her arrangement. Det kan simpelthen ikke være mere perfekt. Ikke? Og I var jo også ude sidste år. Der var det knap så perfekt, så vidt jeg husker. Ja, det blæste lidt sidste år. Og det er også blæst lidt op nu, men altså i formiddag, da vi var ude, der var det godt vejr. Ja. Jamen, det er... Ikke? Altså, når vejret er sådan her, så kan vi ikke forlange mere. Det, sådan er det. Hvordan så det ud med fiskefangsten? Jamen, fiskefangsten har vel været rimelig. Ikke? Altså, har jo været år, hvor vi har fanget over 3.000. Ikke? Men der har jo altså også været år, hvor vi har
fanget lige omkring 700, så det ikke så. Ikke? Vi kan jo håbe på, at det går opad. Ja, og hvad med antallet af både i år? Antallet af både i år? Jamen, vi har haft 46 både ude, og det har været fint. Ikke? Også fordi det er pinse, så der kan vi jo ikke. Ikke? Altså, der skal jo afholdes pinsefrokoster og hvad det ellers er. Så sådan er det. Men jeg er tilfreds med deltagerantallet. Og ingen uheld? Der har ikke været nogen uheld. Ja. Ikke? Altså, jeg mener ikke, det er et uheld, hvis man løber tør for brændstof, fordi det er man jo selv herover. Ja. Så skal vi til præmieoverrækningen. På førstepladsen. Hold nummer 43. Rasmus Olsen. Simon Mølbak. Med 84 fest. Så vil vi prøve at få det gjort sådan lidt i ordentlig rækkefølge. Der er en check på 6.000 kroner. Og godt kæmpet. Første præmien var 6.000 kontant, og på anden pladsen fik man 3.000 kroner, og til tredje pladsen var der 1.500 kroner. Og derudover fik vinderne hver en guldmedalje. I samme weekend blev der også afviklet den store cykeldag 2018 i Stubbekøbing. Turen gik fra havnen med færgen Ida, og det er jo efterhånden blevet en tradition. Det var pinse lørdag, det gik løs fra klokken 9, og den sidste fra Bogø sejlede klokken 18.15. Ved denne lejlighed var det gratis at komme med Bogøfærgen, hvis man havde sin cykel med. Det var foreningen Idas Venner, som arrangerede den store cykeldag, og de har nu gjort det i 9 år i træk. Og dermed slutter vi TVM-nyhederne af for i dag, men nu kommer der tre længere indslag. Først så skal vi med til den store havefest Lolland ved Middelaldercentret. Den store havefest løb af stablen på græsmarken ved Middelaldercentret. Det hele startede kl. 14, hvor borgmester John Brader bød velkommen og præsenterede vinderne af en lokal musikkonkurrence. Der er nogen, der siger, at solen skinner altid på Sørøerne. Endnu en dag har vi beviset. Det bliver en fantastisk fest. Denne havefest, som helt sikkert, kan man sige, der har været kæmpet. Og der har været kæmpet rigtig, rigtig hårdt. Fru P., det er, som nogle af jer måtte vide, Jane Petersen. Og hun har besluttet sig for, at sammen med en masse andre ildsjæle, som bakker hende og det her arrangement op, at der skulle Danmark dejligst. Det skulle ikke dø, da det sluttede sidste år. Nej, vi skulle fortsætte. Og man må sige, nu må det snart være således, så det blev en tradition. Tak til Jane for at tage bolden op og føre det her videre. Det er sådan så, at kulturelt samråd, de uddeler en musikpris. Og det er altid dejligt at puffe lidt til lokale, talentfulde musikere. Og det er, man nu får mulighed for at komme på scenen her og spille, og sådan for et lidt større publikum. Det kan være med til også at give prikken over i det og sige, det her, den musik, det skal vi altså drive til endnu mere. Anden pladsen, den går til Sune Feltband. Og jeg vil gerne se Sune Feltband på scenen. Giv dem en stor, stor hånd. Ja. Og førstepladsen, mine damer og herrer, den går til bandet Artisterne. Giv dem en kæmpe hånd. Hvordan er det at deltage i sådan en musikevent, og hvad er egentlig planerne for jer? Hvor vil I hen med det? Er det jer, vi skal se på
Danmarksscenen lige om lidt, og måske også internationalt? Ja. Ja, det er det. Ja, det er det. Har man sådan lidt sommerfugl i maven, når man står og skal optræde foran publikum, eller er man simpelthen så tændt af musikken, så det bare kører derudad, og når først man har spillet den første strofe, så kører det bare, eller er man sådan lidt nervøs? Altså, det er en blanding af alle de ting, du lige sagde, men lige så snart det første nummer er sat i gang, så kører det, man. Så er det livet, du ved. Fantastisk. Altså, jeg vil sige, lige så snart du har været ude og optræde 5 gange eller sådan noget, så er den der nervøsitet, den er væk. Fuldstændig væk. Så det er bare spændt, og man glæder sig til at komme ud og optræde. Det er sgu. Ja, vi har gode 20 minutters materiale med til jer. Og den første sang, den hedder Plan B. Skriv en sang om dit og dat, og bare smid den væk. Hey! Jeg kunne stå op hver dag og have et kedeligt job fra 9 til 5. Men i hvert fald tillykke til dig med at vinde af senior 2. Og så har vi som spurtvinder efter de 54 km, Mark Mortensen. Tillykke til dig, Mark. Værsgo. Så sidder jeg her med Jane, og vi er i fuld gang med den store havefest her i Nykøbing. Vi er cirka halvvejs, og hvad er status på nuværende tidspunkt? Jamen, vi er bare så glade for, at vi har godt vejr, og der er glade mennesker, og der er rigtig mange af dem, og de sidder, som vi sagde til dem, tag tæppe med en festivalstol, gør noget, hvor I hygger jer, og det lykkes. Det er virkelig lykkes. Så vi kan godt allerede nu betegne det som værende en succes? Ja, det synes jeg. Det synes jeg virkelig. Jeg synes jo personligt, at jeg kan se, at vi kunne godt gøre det lokalt. Det er jeg bare så mega glad for. Har du nogen idéer om, hvor mange der har været her på pladsen indtil nu, hvor klokken den nærmer sig 6? Vi har et lille skøn på det indtil videre, for folk kommer og går og kører til og fra og sådan noget. Så vi mener, det er 6.000, men jeg ved det ikke. Og så kunne man forestille sig, at der er nogen, der måske tager hjem her, og så kommer der andre her til senere, hvor blandt andet Nikolaj og piloterne skal spille. Jeg tror, der er nogle børnefamilier, der måske er kørt hjem for at spise hjemme. Nogle er måske selv kørt hjem for at spise hjemme af voksne og kommer igen. Jeg ved det ikke. Så er der nogen, der kan lide John Molson, eller Danmarks John, som spiller nu. Og nogen kan lide Øst og Gasværk, så kommer der nogen der. Og ja, alle er velkommen, og bare det, de har haft en god dag, det synes jeg er dejligt. Og har det hele klappet, som det skulle, både inden det gik løb af stablen, og også her under selve festlighederne? Vi har haft en lille smule problemer op på toiletterne med vandet, der ikke løber rigtigt til. Og det er vi da selvfølgelig kede af, og vi gør alt, hvad vi kan. Og vi har heldigvis også toiletter over på Middelaldercentret. Altså, hvis det er det eneste, så er det fint nok. Så ja, så synes jeg jo, at det bare har været en rigtig dejlig dag. Kan du så på nuværende tidspunkt sige noget om næste år? Tror du, der bliver en havefest igen til næste år? Jeg vil jo så gerne lave en havefest igen. Jeg kan sige, at Gos Hansen, han var her i formiddags. Det var jo ham, det startede med sammen med Rasmus for 2 år siden. Og det er jo simpelthen fantastisk, at han ville køre ned og kigge til det, fordi jeg havde spurgt, om han ville komme og se det. Og han synes jo bare, at det var altid, og han synes, vi skulle gøre det igen og igen. Han har jo ikke noget med det at gøre, men han kunne jo godt se, at det der, de havde startet op, at det er lykkedes for os at lave det lokalt nu. Og det er nok også det, der har været lidt deres ønske. Det var, at jamen, hvis vi kan sætte noget i gang i jeres by, er det også fint for os, at det kan lade sig gøre. Så
Og det er vel også et spørgsmål om, du forventer, eller du oplever, at der er opbakning, og økonomien også er i orden til næste år. Ja, det har meget med økonomien at gøre. Også hvad for nogle band, man køber jo. Fordi de koster jo nogle penge, og sådan er det jo. Men som det ser ud lige nu, der ser det jo rigtig godt ud. Altså, ja, vi har nogle udgifter, og de skal jo dække, så vi skal tælle op, når vi når dertil, og hvad har vi ellers. Jeg tror på det stadigvæk. Det gør jeg, vejret er med os. Det må vi sige, det er jo fantastisk, ja. Så det kan vi ikke klage over, nej. Du skal i hvert fald have held og lykke med det indtil videre. Ja, tak skal du have. Tak. Mange tak for jer også. Samtidig med den store havefest var der åben på Middelaldercentret, og der var endda gratis entré hele dagen. Og det hele sluttede med, at bliden blev affyret ud over Guldborgsund. Senere på sommeren i vores temaonsdag kan du se mere fra musikunderholdningen ved den store havefest. Er I klar til et skud? Ja! Det synes jeg også. Jeg synes, lige nakket en myg eller to på vej, så er det helt okay med mig. Det er tid til sambaoptog i øjeblikket på Lolland Falster. I sidste uge viste vi sambaoptog fra Maribo, og nu skal vi se optagelser fra, da 450 børn og voksne gik gennem Nakskov by. Det var børneinstitutioner, den private dagpleje, den private lejestue og børnehaven fra privatskolen, som gik i optog gennem byen. Slagtøjet var fra musikskolen, blæserne fra brandorkestret, og så var der også et par saxofonister. Optoget gik fra Risteriet til Torvet, hvor Kvickly havde sponsoreret bananer og vand til børnene. Ja.
Jeg må I gerne klappe af også. Det var helt fantastisk. Tusind tak for hjælpen. Og tak for hjælpen til de to søde betjente, der guidede os igennem. Sej en hule af højsager og kapsom. I en skov. Ja, var I dygtige. Det var super flot. Det var super, super, super flot. Giv mig over Sydjylland, der mødte jeg en gammel mand. Han sagde så, spurgte så, hvor har du så hjemme? Jeg har hjemme i Klappeland, Klappeland, Klappeland. Og alle de som klappe kan, de har hjemme i Klappeland. Jeg gik op i rundt igen, og tager fat i mandens hænder og går rundt igen. En gammel mand, han savde så, spurgte så, hvor har du så hjemme? Jeg har hjemme i Trampeland, Trampeland. Meget højere, jeg kan slet ikke høre det. Alle dem, som trampe kan, de har hjemme i Trampeland. Jeg gik mig over Søerland, og går rundt igen. Det er en gammel mand, han den ene bærbus, den ene bærbus, så går vi rundt.
bus til en torsdag morgen. Skal det op og hænge? Gør vi sådan, når vi tjopper tøj. Vi tjopper tøj. Så går vi rundt om en ene per bus. Ene per bus. Ene per bus. Så går vi rundt om en ene per bus. Til en fredag morgen. Er der nogen af dig, der tager du stryger med? Ja, det har jeg da. Så vil jeg gerne låne et. Nej, jeg har ikke lige. Du har ikke stryger. Det er krøllejern, det du bruger til dit tøj. Der er nogen, der har taget strygebrød. Nej, det er der nok. Vi opfinder et. Kan tage hænderne herude foran? Ligesom mig. Og næst så tæller jeg til træet, så siger vi vupti, og gør vi sådan her, så har vi strygebrød. Er det ikke smart? Det er ikke noget, jeg har... Alright, det var mig, der fandt på det. I skal ikke stå sådan alle sammen. Det var mig, der fandt på det. Er I klar? Ud med hænderne. 1, 2, 3, vupti! Så kan vi stryge. Så gør vi sådan, når vi stryger vores tøj. Stryger vores tøj. Stryger vores tøj. Så gør vi sådan, når vi stryger vores tøj. Til en fredag. Så går vi rundt igen. Så går vi rundt, og vi mener hver bus. Det ene hver bus. Det ene hver bus. Så går vi rundt, og vi mener hver bus. Til en lørdag morgen. Så gør vi sådan, når vi skuer vores guld. Vi skuer vores guld. Vi skuer vores guld. Så gør vi sådan, når vi skuer vores guld. Til en lørdag. Op og stå i rundkredsen, går vi rundt igen. Så går vi rundt om en ene per bus. En ene per bus. En ene per bus. Så går vi rundt om en ene per bus. Til en søndag morgen. Så nu... Så gør vi sådan, og til kirke vi går. Til kirke vi går. Til kirke vi går. Så gør vi sådan, og til kirke vi går. Til en søndag morgen. Og nu går vi den anden vej, nu går det lidt hurtigere, for nu skal vi hjem til frokost. Så gør vi sådan, og for kirke vi går. For kirke vi går. For kirke vi går. Så gør vi sådan, og for kirke vi går. Til en søndag morgen. Super! I må klare mig jer selv, I er fantastiske! Og jeg er rigtig god til at lytte efter. Uforberedt, men jeg er ikke hverken uddannet i det her. Jeg er bare ganske almindelig borger i Idestrup, som har forvildet mig ind i det her. Så sådan er det. Men kære, kære alle sammen. Det er naturligvis på vegne af hele Idestrup Omegns Lokalråd, at jeg står her i dag og byder velkommen. Og det er en kæmpe ære. Tusind tak for det fantastiske fremmøde. Det er helt fantastisk at se jer alle sammen, og I skal vide, at det betyder meget for os. Det hele startede tilbage i 2014, hvor det begyndte at svirre nogle rygter om, at Guldborgsund Kommune havde indstillet bygningen til nedrivning. Der var ikke noget at sige til det. Bygningen var dårlig. Men det betød også, at ungdomsklubben IUK skulle lukke, og at de skulle flytte til nogle andre lokaler. I april 2015 holdt vi så et stort borgermøde, hvor der kom over 125 mennesker og bakkede op om planerne. Tilsammen kom de med 316 idéer til, hvad huset ville kunne bruges til, og rigtig mange af de idéer, det er dem, I ser her i virkeligheden i dag. Der har ikke alene været vilje, men der har også været store følelser i at få det her til at lykkes. Og Louise var lidt inde på, at nogle gange, når man sætter nogle penge af, så tænker man, at de bliver sgu nok aldrig brugt. Og det kan da godt være, at der var enkelte, er også i det tidligere byråd i forrige periode, da vi satte de første penge af, der havde samme tanke. Ah, det sker der nok ikke så meget ved. Vi må jo sige, når vi står her i dag, så kan det godt være, at Guldborgsund Kommune har investeret rigtig mange penge i det her projekt, og det vil jeg gerne sige, det har vi.
Men det skal jo ses i lyset af, at pengene er mere end femdoblet. Og hvis man så lægger de mange tusind timer, som der har været kastet ind i det fra lokalområdet, ja, så tror jeg jo, jeg er oppe på en syvdobling eller noget i den retning. Så det er fantastisk. Jamen på vegne af det tidligere byråd, som jo faktisk var dem, der var med til at sætte liv i det her, og det nuværende, så vil jeg endnu en gang gerne sige tak til jer alle sammen. Men jeg synes, nu har jeg regnet med Louise har gjort det, at vi skal udbringe et trefoldigt hurra på Pitstrup. Er I klar? Pitstrup, Idestrup, længe leve. Hurra! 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 Sådan. Det er en fin gæst. Du har lavet den sløj. Jamen, vi var jo involveret fra starten af med at prøve at sparke det i gang. Altså få lavet et projekt på det. Fordi det er jo virkelig lige starten. Hvor skal man finde projektpengene på og så videre. Fik lavet projektet, og man fik lavet et estimat på, hvad det kostede. Og den første million er svær at finde, det er altså rigtigt nok. Så vi sagde så, at vi bevilger nogle 100.000 til det her samlede projekt, som jo var berammet til at løbe op i en 5-6 millioner kroner. Og det er en rigtig god investering for kommunen, for hvis man kan trække penge ind udefra, samtidig med at det ikke er kommunen, der står for det, men ildsjælene ude i lokalsamfundet, så er det faktisk den allerbedste måde at få noget op at stå på. Og vi tænkte måske på et enkelt tidspunkt, at ja, nu bevilger vi godt nok de her 600.000, men må dog det nogensinde bliver til noget. Men det er jo, som det plejer at være ude i lokalområderne, når man rykker sammen, så kan man også gøre det, og det har de bevist her i Idestrup i dag med åbningen. Og det var vel kommunen, der ejede huset også oprindeligt. Der er jo noget med, det er jo også overgået til sådan en selvejende forening. Ja, altså som jeg også sagde, så er det jo positivt, at i stedet for at rive ned, så bygger vi herop, fordi vi har jo desværre en del faldefærdige huse rundt omkring i kommunen, som, kan man sige, det pynter på lokalområdet, når det bliver revet ned, men det er jo faktisk afvikling. Altså, vi vil jo gerne have noget udvikling og vækst i samfundet i stedet for. Og det er faktisk det her et kerneeksempel på, at her bygger man så huset op, i stedet for at rive det ned, og skaber nogle aktiviteter, som kan være med til, at der er flere, der flytter til. Og der er allerede den første, nemlig forpagter en masse, som er flyttet til her 1. april, som skal stå for huset i dagligdagen. Og lad os håbe, at det ikke bliver den sidste. Samtidig så kan det også trække nogle turister forbi her, fordi der jo er to værelser, så det er et fantastisk projekt. Fremadrettet, skal kommunen så være involveret på nogen måde også i driften af huset her så? Nej. Man er heldigvis kommet ud af bygningen her, hvor der jo er investeret 7,5 millioner kroner. Altså faktisk hovedparten af dem med fondspenge og selvfølgelig masser af lokal arbejdskraft. Og driften, den skal køre i huset omkring, at man kan leje de her to værelser ud til cykelturister eller andre, der kommer forbi. Og så selvfølgelig ved en cafédrift her på stedet. Og det er godt nok et ungdomshus, men det er jo nok også vigtigt at understrege, at det er jo et hus for alle. Som jeg sagde, os der gerne vil være unge, eller unge med de unge, vi er også velkomne her. Så det er sådan en rigtig multihus lige midt i hjertet af Idestrup, så det er fantastisk. Hvad synes du om det her nye hus her, Pitstrup? Jeg synes, det er rigtig fedt. Ja. Hvad regner du med, du kommer til at bruge det til her i fremtiden så? At være sammen med mine venner og sådan noget. Er der mange af dine venner, der også er med her i dag til åbningen? Ja. Sådan da. Hvad for noget, nu er der nogle forskellige aktiviteter, man kan lave her i huset. Hvad for noget regner du med, du kommer til at benytte dig af? Bordfodbold. Hvad synes I, der er det bedste ved sådan et arrangement? Man kan komme med sine venner, og man kan måske lave lektier herinde. Er det noget, du regner med, du vil gøre her i fremtiden? Ja. Ja. Det lyder godt. Tillykke med det nye hus i hvert fald. Tak. Jeg er jo faktisk lidt fra Idestrup. Mine bedsteforældre, Tage og Ingrid Damgaard, de boede oppe på Højstegårdværing, så jeg var heroppe
alle vintre, alle jul, sommerferier, op indtil 12 år siden, da min farmor jo så døde, som var den sidste af dem, der overlevede. Jeg fik nys om, at det var ved at ske af Carina Woolhead for to års tid siden. På vej hjem, på den tidspunkt, der var jeg bestyr ude på Copenhagen Street Food på Papirøen. Og så cykler jeg hjem, og det var en snevejr. Ja, det kan så ikke helt være to år siden, for det snede stadig på det tidspunkt. Jeg mener, det var i marts eller februar. Nå, det var også lige meget. Men så sagde hun, hey, vi har samlet nogle penge sammen, og vi skal bruge en anden, der har lyst til at drive en café i Idestrup. Og så tænkte jeg sgu lidt over det, sådan, det lyder sgu egentlig meget spændende. For det vigtigste af alt for mig, så er det jo, jeg har haft en drøm om at have mit eget sted i årevis. Og det er fordi, at det jeg tror på i forhold til købmandskaber, i forhold til den industri, jeg arbejder i, det er, at der er gået lidt meget penge i den, og lidt for lidt service i den, og lidt for lidt den gode handel, købmandskab, hvor man ligesom siger, prøv at jeg har det her til dig, det vil du gerne have, fordi det er godt, og det er et godt tilbud til dig. Og så kommer folk også, ikke? Men nu i dag inde i København især, der er det jo blevet sådan infesteret næsten af de her kapitalister, ikke? Altså, at mangler bedre ord. Og hvem er den her café så først og fremmest henvendt til? Jamen, det er Ungdommens Hus. Men jeg er blevet spurgt om det her af mange af de lokale jo. Jamen, altså, må vi komme og sådan noget? Selvfølgelig må du det. Alle er velkomne. Jeg har ganske vist arbejdet meget med unge, men jeg har også arbejdet i hjemmepleje engang, så det er ikke, fordi jeg er uvant med ældre mennesker. Men altså, alle er velkomne. Det handler om liv, det handler om engagement, det handler om, at folk de har lyst til at være en del af det her. Det skal være et levende hus, der skal være koncerter, der skal være folkekøkkener, vi skal sætte gang i et skub, hvor alle kan være med. Og så de unge, de skal faktisk lægge basen for det, fordi det er jo også dem, der skal bringe os videre. Ikke? Altså, og så er det samarbejde, jeg har med ungdomsklubben her, det håber jeg på, så kan betyde, at vi kan få alle ind simpelthen. Og især også børnefamilier, ikke? Altså, sådan, så er det jo lige der midt imellem. Ikke? Men alle skal velkommen. Det lyder rigtig godt. Tillykke med det, og tak skal du have. Jo, tak. Ja, skål. Og så er udsendelsen slut. Husk, du kan nå at gense den på vores YouTube-kanal. Og vi er tilbage med mere nyt onsdag aften kl. 22. Der skal vi se sidste afsnit fra Døllefjeldet Musemarked, hvor vi både skal med rundt om aftenen og om søndagen. Vi har også mere fra det store brydestævne. Og i næste uge, mandag kl. 22, er vi tilbage med TVM-nyhederne. Tak for i dag og på gensyn.